Ikke for meget. Og lige drive lidt på ham. Jeg har reddet godt med ben og sad her. Ikke fordi det skal gå hurtigere, men bare... Og overgang. Jeg filmer. Ja. Du har ridet en slangegang, så du rider rundt her, og så skrifter ind over midten. Skub, skub. Lidt fremad med ham.